Jeg hedder Christina, og jeg er juridisk specialkonsulent i Søfartsstyrelsen, og jeg har været her i snart 3 år. Det særlige ved at arbejde i Søfartsstyrelsen, det er, at man det ene øjeblik er på vej til Genève for at forhandle en konvention, og det næste øjeblik så taler man i telefon med en søfarende, der har brug for vejledning omkring sin helbredsattest. Mit navn er Dorte Sørensen. Jeg er ansat som skibsinstruktør, og jeg har været ansat i 4 år. Jeg har sejlet langfart, så det var vigtigt for mig at have et arbejde, hvor jeg rent praktisk stadigvæk ser skibene. Så jeg føler, at ved arbejde ved Søfartsstyrelsen, at jeg stadigvæk har en fornemmelse af det at være ombord på et skib. Jeg hedder Jesper. Jeg er jurist og blev ansat tidligere i år. Jeg bor til daglig i Nyborg. Vi er bredt sammensat. Folk, der tidligere har været skibsfører eller skibsingeniører, så har videreuddannet sig. Og det der samspil mellem faggrupperne, det er virkelig noget, som jeg værdsætter højt, fordi det giver en helt anden vinkel på tingene, end hvis man udelukkende fokuserer på, hvad der står i de enkelte paragrafer.